Du kan godt nå ind og ud igen før den når at tælle ned. Jo jo. Det er så første gang, vi har encountered squids nu. Der må være et eller andet speciel en, der er større end dem, vi har set der. Nej, jeg kan sige det. Okay. Skal du bare svømme op i stedet for nu? Ja. Den er 53%. Nice. Så en gang mere, den skal ned. Der er det jo ikke fordi, den har taget super meget skade i ubåden. Nej. Hvad har den? Den er taget, den er nede på 32-31 ud af 4. Og du var på... Du har taget 350... Cirka 350 skade før, du. Ja ja, plus jeg har taget lidt skade her også jo af at ramme ned. Så... Det griner nok, det er fucking ubåd, mand. Submarine! Submarine! Men jeg spoiler kraftedeme hurtigt. Jeg kan se. Det er minutter, vi snakker om. Så er de væk. Fucking crap. Nej, der er ikke noget mere. Åh, man kommer ind for nu. Er du ved at være fed, eller hvad? Ja, det er kort derude. Der er ikke noget tøj på. Nej. Hvad laver den der pisseklap der? Sådan der. Jeg har haft mit tøj på, så... Nå. Jeg har før. Jeg har det. Ur! Kom med. Ej, det er lidt også. Hov. Nå! Det var det irriterende, men kød der, ikke smider det ud af ubåden, når man smider det ud fra ubåden. Er den på nu? Dav! Jeg tror jeg næsten kan gøre det færdigt, inden jeg dør. Nå, jeg mangler kun en gang til, så... Jeg ved, så kan den ikke. Så ved jeg ikke, om du skal blive noget tid til. Ej, jeg nåede det ikke. Pisse, der var ikke andet 2 sekunder, der manglede. Den er næsten done derude. Ja. Oh, fuck, jeg har ikke noget på mig. Jeg
kom ud, mand. Han nåede at falde til 91%. Men det er stadig plus 12 levels. Mhm. Fordi så også bare udvikler. Det er bare koldt. Jeg synes, der er lidt huller lidt. Hister her hernede. Hvornede? I galionen. Sidste. Sidste. Så kommer jeg, lige op med krabben. Så tror jeg, vi prøver at booste den her i vægt i stedet for. Lidt her, så lån din sadel, så jeg stiller den anden sted. Oi!